They just can't hear. Okay, the drama. Det var højdramatisk, det der. Ja. Jeg har fundet en missioners kun for dig og mig. Og vi to. De kalder mig for Thomas. Thomas, han giver aldrig op. Nu forsvandt din en vej, men du joinede. Nå, er du klar? Ja, vent lige, jeg skal lige purchase. Hvad skal du? Jeg skal bare lige purchase ammo. Nå, sorry. Sorry, Hannibal. Hannibal giver aldrig op. Put someone on a nearby roof with a fire. Hvad skal vi spille, Kova? Ja, vi skal klare en mission. Jeg er en sniper. Er du en sniper? Du er transporter. Det ved man, det kan kun gå godt, når det er, vi har sådan to forskellige opgaver, hvor det er, det ene afhænger af mig. Og jeg er virkelig lort til alt, hvad der hedder ting, der skal gøres. Og jeg er professionel til alt. Nej, du er ej. Du er noofy. Okay, så. Okay. Ja, vi skal go to the rooftop. Kom med ind i bilen. Hey, smukke Nufi, kom ind i Kovas bimmer. Du har ikke nogen pistol. Bim. Er jeg bimmelim? Ja, det er du. Hey, det er bedre end at lave bummelum. Kommer selvfølgelig på, hvad man skal. Hvor er du på vej hen? On the rooftop. Hvor er du på vej hen? Skal du ikke samme sted? Jo. Okay, det var bare fordi du... Nej, vent. Ja, jeg tror det er samme sted. Det er jo ikke som... Det var bare mere på grund af, at du bare kørte... Du var ved at køre for langt. Okay, men det var bare fordi, du lige pludselig siger mig, hey, hvor skal du hen? Så tænkte jeg, så er vi måske ikke på vej samme sted hen. Men tror du, vi må få politiet efter os? Lad os test. Det er jo ikke sådan... Wow. Hey! Hvis det er det, vi skal, så skal jeg nok få politiet efter os, altså. Det skal ikke det kommer an på. Jeg tror måske, vi skal gå ubemærket hen. Ups. Hallo, man. Ja, men man skal da lade være med at køre ind i os alligevel. Det er rigtigt. Bare fordi han er død, betyder det altså han, ikke. Han er også død. Bare fordi at de er døde, betyder det ikke, at vi ikke... Hallo, au. Fucking hell. Det var en revolver. Skød ham lige i panden. Lassede du en bombe? Nej. Jo, du gjorde. Nej. Fuck, det var timing. Jeg kan ikke finde ud af multitask. Hallo. Bare fordi de er døde, betyder det ikke, at vi ikke har følelser. Jeg tror, vi skulle tage afkørseleren. Du gør det altså heller ikke nemt for mig, når der lige pludselig er 47 biler, vi skal prøve at undgå. Du kører også på siden, det er jo heller ikke nemt. Ej, det, jeg gør det ikke nemt for nogen. Det vil jeg da blankt erkende. Hvordan? Når vi skal op igennem den her parkeringskælder, eller hvad? Du skal op igennem mig. Nu, for det har vi snakket om. Vi skal ikke op igennem en parkeringskælder. Men hvordan kommer vi op på rooftop? Jamen altså, kør dog hen til et eller andet point, og så sæt mig af, og så lad mig gøre mine ting. You do you, I do you too. Hvad er det du, hvor... Jeg tror måske ikke det samme sted, vi skal hen. Det er ikke rigtigt for mig, det her. Jeg stiger af her. Det gør jeg også. Vent, jeg låner lige din bil. Okay. Var det rigtigt, at du skulle gøre det der? Ja. Jeg skal op på rooftop her. Fucking hell, man. Så vi skulle overhovedet ikke samme sted hen, eller hvad? Jo. Ja, det er tæt på der, hvor jeg skal hen. Nå, okay. Det er ikke min skyld, at du ikke flumper. Jeg er der. Jeg skal stjæle en helikopter. Helikopter? Åbenbart. Fordi det... Det virker jo også super klogt at sætte kobamusen til at tage en helikopter. Altså, manden kan ikke engang finde ud af at binde sin egen snørebånd. Let's go, champ. Let's go. Wait, what? Koba, jeg nåede lige at komme op på taget, og så blev jeg bare plukket. Nice. Så vil jeg så sige, nej. Vi har kun et liv ekstra. Ja, det er ikke rart det her. Hvorfor blev jeg plukket? Jeg nåede ikke engang at se nogen. Eller jeg nåede at se nogen, men de nåede ikke at se mig. Så blev jeg død. Er der ikke noget på taget nu? Hvad sker der også for, at vi får sådan en svær mission? Vi plejer jo ikke at være gode, så hvorfor skal vi lige pludselig have svære missioner? Det synes jeg er lidt unfair. Oh, Cobra Jean, no. Hun er min, Cobra Jean. Vent, jeg tror, jeg bruger en lortesniper. Oh, fucking hell, man. Hvad laver du? Okay, det er ikke god til det her. Hvordan? Du har vel også kun én sniper, har du ikke? Nej, jeg har to.
Okay, spiller rigtigt med pøllerne, hva'? Okay, jeg kan ikke se en blæ. Har du dræbt alle? Ja. Næsten også mig selv. Vent, når du, vi skal samme sted hen, eller hvad? Vi skal hen til helikopteren. Protect your teammate. Jeg skal protecte dig. Oh shit. Oh shit, jeg står et rent dårligt sted, Gubba. Jeg har dig. Nå. Okay, vi har den nu. Jeg synes faktisk, nu jeg over... Ved jeg, hvor, nu ved jeg, hvor jeg skal kigge hen. Jeg kom seriøst op på taget, og så blev jeg bare one-shot. Jeg fik 9 kills. Hvorfor Darius? Rigtig. Kom så, let's go, champ, let's go. Jamen, altså, prøv at høre, Nufi. Jeg blev sat i verden for det her. Men nu spawner vi ikke sådan et eller andet langt sted væk, vel? Nej, burde vi ikke, vel? Ej, hvad sker der for, min bil er på den anden side af Atlanterhavet? Du er Atlanterhavet. Jamen, vi er vidderligt på en parkeringsplads, men den spawner på den anden side af det her fucking hæk. Åh, den er fed, den her! Ja, men er den bling? Den er fucking fed, den her bil. Men er den bling? Mit eneste spørgsmål til dig er den bling? Skal vi bare køre hver for sig, eller hvad? Nej. Er det langt over? 1,8 mil. 1,7 mil. Det kan jeg løbe. Nå, jeg troede, du havde din egen bil. Ja, men det, hun kørte fra mig. Jeg prøvede at få den på sådan... Men jeg har også den her over, men jeg vil gerne køre med dig. Og så skal du bare sætte mig af det rigtige sted. Jamen, så sig til, når du gerne vil af. Altså, jeg kan jo ikke gætte mig til, at du ikke... Venstre! Ja, okay, Ismo. Jeg følger vidderligt den samme gule streg som dig. Ja, åbenbart ikke jo. Okay, du skulle af 10 meter før mig. Er det min skyld? Ja. Nå, okay. Fordi du valgte de team, du gjorde. Jeg valgte ingenting, mand. Stop med at putte ord i nummerne. Lad med at putte ting i arne. Jeg tror, jeg går i seng. Klokken er 3 om natten. Skyd ham, mand. Han er i vejen. Han er asfalt. Okay, er han stadig i vejen? Ja. Han er nemlig død nu. Ej, det er ikke sjovt med det her våben. Jeg vil revolvere. Var det en granat? Ja. Dem skal du lade være med. Selvom man ikke skulle tro, det var muligt, så er det muligt for dig at dræbe os med en granat. Jeg kan prøve. Nej. Eller det kan du godt, men det skal du ikke. Jeg kan ikke lide lastbiltrukker. Nå, okay. Fordi de andre trukker, de er bedre. Men jeg skal her! Okay, det er drama. Det var højdramatisk, det der. Ja, når man gerne lige vil virke helteagtigt, men ikke vil... Jamen altså, det ser jo bare dumt ud. Jeg hopper bare ikke fra den. Af brutten, du. Du skal ikke begynde at skyde endnu. Nå. Fordi jeg tror, det var derfor, de spottede mig sidst. Det var fordi, at jeg ikke kom til mit vantage point. Fordi de burde jo ikke vide, at du ikke var der. Eller du, jo, fordi de er programmeret, Kuba. Nå, okay, det er jeg også. Nej. Jo, jeg er. Ja, okay, jeg bliver allerede plukket. Men det gør jeg da også, altså. Jeg er bare bedre til at undgå. Jeg bliver plukket af sniper, mand. Ja, men er du død? Nej, men jeg er fucking til på. Ja, men er du død, er mit spørgsmål til dig. Jeg hørte en, der sagde dick. Jeg er fucking, altså jeg er fucking til på at dø. Jeg bruger bare en bazooka, tror jeg. Man down! Jeg kan høre en, der bruger en bazooka. Eller, yes. Eller som man siger, sabuga. Sambuga. Okay, chillax to the max, man. Nej, når man ikke kan ramme. Okay, de dør ikke af dem der. Fint. Så skal vi jo ikke bruge den. Du skal ikke være den eneste, der bruger et psykopatvåben, som ikke egner sig til det her. Nej, jeg faldt ned. Ups. Og dø? Nej, jeg er ikke død, men det er ikke det smarteste, jeg kunne gøre. Jeg ved ikke, hvordan tager jeg cover? Du... Hvordan tager jeg kommer? Du eksploderede mig! Jeg gjorde ikke noget! Jo, du kastede en bombe eller et eller andet! Nej, jeg gjorde ikke! Helt seriøst! Jeg fløj 10 meter til siden! Ja, men det var ikke mig! Hvordan tager jeg kommer? Q for cover! Nå ja... Quower!
Nå, men vi har et liv tilbage, fordi der er en, der eksploderede mig. Helt seriøst, jeg lover dig, det ikke var mig. Det var bare sådan, jeg fløj 10 meter, så blev jeg skudt i hovedet bagefter. Altså. Jeg skal ikke skyde dig. Mm. Nej, det er det. Man kan ikke tage en trappe, når man er på farten. Ej, hvor er det her dårligt, mand. Nu får du udlagt fuldstændig min flow. Nå, det er ham der kaster granater. Jeg kaster i hvert fald ikke. Nu må du stoppe. Det sagde jeg heller ikke, du gjorde. Gjorde det. Men jeg synes ikke, det er så betryggende, at det er mig, der skal flyve den. Det er som om, jeg kan flyve. Det er selvfølgelig også sandt. Vi er bare to mongoloids, der ikke kan finde ud af GTA. Det er meget rigtigt. Men vi hygger os, og det er det vigtigste. Altså, er de udryddet? Det tror jeg. Ligesom dinosaurerne. Okay, hvor skal jeg hen? Dino Dono, mand. Hov, jeg skal lige help deliver. Nå, så du skal med? Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ned fra det her tag her. Det gør sådan der. Hvor langt væk er du? Jeg er død. For helvede. Oh, vi var så tæt på. Jeg kan godt lide dit. Hvordan kommer jeg ned på det her tag? Sådan her. Bum, så står du ned. Oh my god. Det er sjovt. Okay, lad os lige blive enige om, at vi upper vores game en lille smule. Jeg dør ikke den her gang. Du dør kun en gang. Jeg prøver at lade være med at dø til fall damage. Det er mit mål den her gang. Kan jeg over busken her? Kan jeg ikke det? Man kan ikke. Du har også prøvet. Nej, men jeg kan regne det ud. Den er 10 meter højere end os. Wow, okay, se mig, jeg var mega close, jeg ville bare. Nå, okay, jeg troede, du ville sige, se mig, jeg er mega lille. Nej. Så lugter døren. Undskyld. Er du født i det her tog? Revolver! Jeg synes altså, hvis du alligevel bare har tænkt dig at smadre min rode, kunne du så ikke bare lade være med at åbne døren, lukke døren? Nej, det er dumt. Ja, okay. Hvorfor er det også, at man skal spawne 10 km væk? Altså, kunne vi ikke bare... Bare fordi, kone. Kan du lade være med at køre så retarderet? Jeg kører stille og roligt, mand. Og ham der på motorcyklen, han er ikke længere på en motorcykel. Hej. Der er en til. Der var en, der var to, der var tre, der var fire, der var fem på cyklen. Det er altså bare det værste. Jeg skød ham også lige samtidig, det var... Nice. Hit. Der er en mere! One more! Jamen, der var ikke rigtig tid, fordi vi skulle... Hørte du, hvordan han sådan hoppede nærmest af? Hov, jeg hopper af her. Ja, lad mig stoppe op først. Nej, pis. Hvordan lukker jeg døren? Du klaskede den med hånden. Åh, oh, fuck. Åh, han er død. Du er lige ud. Jamen, han så mig. Da jeg kom gående og sigtede på ham. Men du er der jo, altså. Selvfølgelig er du det. Det er juleball i Nisseland, Mufis fest. Hvorfor dræber den her sniper ikke bedre? Men det er fordi, den dræber dårligt. Jamen, jeg rammer, men den dræber ikke på et hug. Jeg har ikke en god nok sniper. Som man sådan siger. Der, bare i hovedet, så er jeg så bare elfine. Man down! Jeg synes ligesom det, at det er sådan lidt... Mand, man hedder! Okay, jeg kan ikke ramme den her. Det er simpelthen forfærdeligt. Jeg kunne godt ramme i den her. Hvorfor kan man ikke hoppe og skyde? Du er død. Mig? Nej. Det var til en af dem. Nå, okay. Er der flere af dem? Du er død. Ja, okay. Det var ham, jeg skikkede efter også. Så. Nå, er de ikke alle sammen? Alexander Pato, mand. Nej, der er stadig nogen oppe på det der tag derovre. Jamen, jeg kan ikke se min nu. Ja, jeg tænker, at jeg vælger at gå ned ad en træsti den her gang, i stedet for at hoppe, fordi det kan man altså godt dø af. Og det skal vi ikke igen. Og min sens er fuldstændig fucked. Hvorfor tager det så lang tid at dø? Hvor mange skud skal det lige have? Vi skal have voldsomt mange. Jeg tror kun der er en tilbage derovre.
Er han død? Ja, der er en til her. Sådan der. Så skulle de gerne alle sammen være døde. Okay, jeg prøver at hoppe ned samme sted som sidst. Nej, lad være med det. Lad være med at prøve at hoppe ned. Kravl ned. Hvordan kom du op? Anstige. Hvordan kommer du ned? Anstige. Jamen, jeg gider ikke gå hele den vej. Ja, okay. Hop, men lad være at dø. Jeg døde ikke. Nice. Jeg landte på nakken, men jeg døde ikke. Hvordan kommer jeg derovre? Vent, der er helikopter i luften også. Så jeg tror, du skal skynde dig. Du skal hente mig? Nej. Okay, jeg prøver at komme over til dig, men altså, det, ja. Jeg tror, det havde været lige okay. Hvis du ligesom... Så du tænker, det er en god idé, at jeg skal prøve at lande to gange? Det har du ret i. Ja, det, og de skyder allerede efter os. Så hop der ud af helikopteren og skyd den ned. Nå ja, fordi det er jo en god idé at smadre helikopteren. Nå, er du i luften da? Ja. Hvorfor er du fløjet op? Fordi du sagde, jeg skulle hente dig. Jamen det var der til at starte med, nu kan det da være fuldstændig lige meget. Hvor er du? Land! Sagde du op i dig? Nej, jeg sagde op i luften. Jeg skulle til at sige op i luften, og så var der en, der afbrød mig ved at sige land. Okay, vent. Jeg dræber lige hurtigt helikopteren. Jamen, jeg er i luften. Eller jeg er landet lige her. Du kan se mig, ikke? Jeg ved lige. Men du dræbte også en enemy. Ja, ja, 100. Jeg tror, jeg dræbte 100. Kunne du blive nødt til at komme herned og hente mig? Jeg er nede. Jeg er vitterligt i den gyde her. En gylde, mand. Lige der. Nej, jeg har heller ikke tænkt mig at flyve væk. Kom nu bare hen. Ja, jeg tager lige hurtigt en... Du kan tage min bil. Du kan tage min bil, der holder der. Fucking hell, mand. Hvorfor er jeg så i gang med at plyndre en eller anden lortbil? Den holder lige der foran dig. Og du skal vitterligt køre 50 meter, og så er du der. Vup til pæde. Jamen, jeg ved ikke, om jeg behøver... Altså, den viser vej her. Sådan her. Men jeg tænker, at det er bare, at vi begge to går i helikopteren, det tror jeg nemmere. Ja. Yeah. Hvad skal du dernede efter? Hent mig! Du er fandme lige så langt væk nu, som du var før. Shit. Jeg kan godt lide, at der bare går en person stille og roligt forbi dernede, mens der holder sådan... Mens der bare fløj en bil ud, og der er bare en helikopter her. Og en, der render rundt med en bazooka. En sabuga? Der er Big Benny! Men jeg har virkelig ikke nogen idé om, hvordan man kommer fremad. Sidder du og sniper folk? Nej, jeg prøver at finde det våben, jeg vil bruge. Jeg vil gerne prøve den her. Jeg fik faktisk slet ikke brugt mit nye, ekstremt dyre psykopatvåben. Oh, fucking hell. Nej, det gjorde jeg heller ikke. Det burde vi jo have gjort nu, hvor vi har købt det lort. Jamen, jeg tror, det er lort i den her situation. Kan du ikke huske mit? Det kunne ikke skyde over... Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så jeg skulle over... Ja. Vi styrer dig ned. Den kan ikke styres. Du kan ikke styres. Nå, okay. Du kan ikke fryse mig, jeg er allerede is. Jeg har slået en fis. Hvad hvis jeg hopper ud? Nej, nu, det er for risikabelt. Men jeg har en fladskærm. Hvordan udløser jeg fladskærmen? Jeg ved ikke engang, hvordan jeg flyver, altså. Ned! Jamen, hvordan kommer man ned? Bare sluk motoren. Så kommer vi ned. Vi er fanget. Bruger du controller? Ja. Så hold opad. Opad? Ja, nej! Du skal holde stikket opad. Fordi så flyver du nedad. Nej. Jo. Hvordan landede ikke, jeg før? Du skal ikke flytte hele stikket, Kora. Jeg fandt ud af, hvordan man gjorde. Jeg er sådan semi. Landet bare i vandet. Er det her nok? Godt nok? Ja! Nej, hvad? Enemy crew! Shut the fuck up. Hvad skal vi gøre, Kora? Vi skal have high ground. Nej, fuck det, vi har bazooka. Vi skal have high ground, Kova. Kom, vi skal op. Hold nu op. Vi skal op, Kova. Ja, okay, jeg skulle bare ned i revnen. Det skal du lade være med. Ja, jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke finde ud af, hvordan fanden bar du dig ad med det der? Det var nemt. Sådan der, jo. Hvordan bar du dig ad med det der? Vi må ikke dø. Nå, lidt ved at dø. Med en røm. Det er måske også dumt, jeg bruger bazooka-skud på ham der. På én mand.
Okay, nu bruger jeg også min sindssyge våben. Okay, jeg skal passe på, for jeg er ved at dø. Det er jeg også. Hvor er mit sindssyge våbenting? Ved jeg ikke. Jeg kan aldrig huske, hvor mit sindssyge våbenting er. Hvad? Vent. Past! Hvad? Hvordan giver det mening? Jeg dræbte nærmest ikke nogen. Men jeg døde, og så klarede vi missionen. Men du skulle bare dø. Du var... Åh, du var enemy! Du var enemy team! Hva? Du var forræder. Ja, ja, ja. Hvad? Ja, det var dræb enemy team jo. Fedt. Det var de 15.000 værd.